I Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Kære brødre og søstre i Kristus. Vi har igen en gang hørt lignelsen om vingården og vingårdsmændene. Og vi tolker lignelsen, vi tolker dens fremstilling, dens billedsprog helt enkelt, i al enkelhed. Det er Gud selv, som er vingårdsejeren. Og persen, ja, det er helligdommens alter og vagttårnet, det er templet i Jerusalem. Vinbønderne, der forpagter stedet, ja, det er billedet på Israel, billedet på det jødiske folk. Og folkene, som vingårdsejeren sender, det er profeterne, det er de hellige, som Israel ikke har villet lytte til, men i stedet prylede og dræbte. Og vingårdsejerens søn, ja, det er Kristus selv. Også ham mishandlede og dræbte de, og derfor gik det gamle Israel i opløsning. Og det nye Israel, Guds hellige kirke, stod frem, grundlagt på Kristi sejr over døden. Guds kirke er det nye Jerusalem, og vi som er i kirken, er det nye Israels folk. Men hvis vi derfor skulle komme til at føle os fristede til at mene, at nu kan vi roligt læne os tilbage i vished om at være frelste, og at alt uden videre er i den skønneste orden, så er vi på vildspor. For kirken, det er en hjertets og et sinds vingård. I kirken, der skænker Gud os sine troende, skænker os de hellige mysterier, skænker os dåben, hvor vi podes på Kristus, skænker os myren, salmningen, hvor vi modtager Helligåndens gave, og så nadveren, vores modtagelse af vor Herre Jesu Kristi legeme og blod, skænker os alt dette, for at vi må vokse og forvandles, så at Gud, kirkens og vingårdens ejer, hos os, hos hver enkelt af os, må kunne høste troens og åndens frugter. De frugter, som vi kender fra Paulus' brev til Galaterne, kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Gud skænker os i sin kærlighed kirken. Og vi, ja, vi må ikke gøre os blinde og døbe, vi må tværtimod våge dagligt at rensage vores hjerter. Ikke vores navler, men vores hjerter. Hvad med mig? Er åndens frugter, eller i hvert fald nogen af dem, klar til at høstes i mit hjerte, i mit liv? Og hvis ikke, er der så en synlig vækst at mærke? Er de overhovedet kommet op, frugterne af jorden? Eller er der kun den bare jord at se? Og er der slet intet at se eller vise frem? Er så frøene, som er lagt i mig, sunde og livskraftige? Der er så vist grunde nok for os til at være overvågende, til at være opmærksomme. Der er grunde nok til at være faste i troen. Overvågenhed og fasthed, det er kernen i den nyttige og nødvendige formaning, som Paulus skriver til menigheden i Korinth, sådan som vi har hørt det i dag. Vær overvågen. Stå fast i troen. Og tilføjer Paulus, vær mandige. Vær stærke. Lad alt i jer ske i kærlighed. Der stilles altså krav til os i kirken. Der kræves vedvarende overvågenhed for at bekæmpe min egen dovenskab og min egen lade stå til. Der kræves beslutsom fasthed i troen for at imødegå fristelsen til at falde for tidens tilfældige modestrømninger i form af såkaldt spiritualitet. For slet ikke at tale om ren og skær materialisme, rådighed og konsumerisme og hedonisme eller nydelsessyge, som jo er nogle af tidens fremherskende religioner.
Der kræves mandighed og styrke for at kunne stå fast på Guds kirkes tro. Stå fast i alt slags vejr, i storm og regn og kulde. Og for at kunne modstå den hån og spot og latter, som vi mange steder mødes med på grund af vores kristne tro. Og der kræves styrke til i virkeligheden, i praksis, ikke bare i ord, ikke bare som sådan et intellektuelt ståsted, ikke blot som en teori, men i gerning, i den måde, jeg lever på, og gør Kristus og hans kirke til centrum i vores liv. Og endelig så samler Paulus alt det øvrige med ordene: lad alting ske hos jer i kærlighed. Hvilken kærlighed der? Ja, Paulus taler ikke om kærlighed sådan i al almindelighed. Ikke om en almen følelsesfuldhed over for en abstrakt menneskehed. Med sine ord så peger apostlen på et helt konkret forhold. Lad alt ske hos jer i kærlighed. Altså i menigheden i Korinth, som han skriver til. Og i hver eneste menighed i Guds kirke, også her hos os, i Guds moders beskyttelsesmenighed. Lad alt der, lad alt hos os, brødre og søstre, være drevet af indbyrdes kærlighed. Det er disse apostlens ord, der ligger bag hver gang vi i den hellige liturgi hører diakonens eller præstens opfordring, når det hedder: lad os elske, lad os elske hver andre, at vi med én stemme kan bekende, med én stemme. Den indbyrdes kærlighed, den er frem for noget Guds kirkes kendetegn. Ikke den type kærlighed, der lever sådan af øjeblikkets stemninger og følelser, og der som derfor skifter, ligesom vejret. Ikke blot og bare humørsyge, men den kærlighed, der udspringer af, der vokser frem fra samlingen, fra vores samling, fra menighedens samling om Herrens alter. Den kærlighed, der har sin rod og har sin næring i modtagelsen af vores Herre og frelser Jesu Kristi lame og blod. Det er vigtigt. Det er afgørende faktisk, at vi forstår, at Paulus taler om konkrete, virkelige, levende personer. Den indbyrdes kærlighed, den gælder menneskene i min menighed. Den gælder dem, hvis ansigter og stemmer jeg kender. Den gælder dem, som jeg finder det let at holde af. Men den gælder også og ikke mindst alle dem, jeg finder besværlige. Alle dem, jeg finder vanskelige og kantede og påståelige og svære at have med at gøre. Og kærligheden, ja, den gælder biskop og provst og præst og alle, som i vores menighed er betroet særlige tjenester. Ikke abstrakt og generelt, men konkret i min lokale menighed. Kærlighed, det er ikke uden videre let. Fasthed og loyalitet over for kirken, det er ikke uden videre let. For det falder de færreste naturligt med lydighed. Og dertil kommer, at mens kirkens biskopper og præster ikke i alle tilfælde forekommer os særligt åndrige og begavede, eller bare forekommer os sympatiske, ja, så træffer vi så mange fascinerende og, som man siger, karismatiske ledertyper uden for kirken eller i nogle andre menigheder. Mennesker, som tilsyneladende besidder spirituelt og intellektuelt talent, som er meget større end den lokale præst eller biskop, og som vi kan blive forelsket i hvert fald for en tid. Men Guds kirke er ikke grundlagt på forelskelse. Kirken er det nye Israel, og den hviler, lad os gentage det, ikke på forelskelse, men på Kristi sejr over døden. Kristus er derfor, som vi har hørt det, hovedhjørnesten. Han er den omvendelighed, og den sten, bygmestrene forkastede, er blevet hovedhjørnesten. Det er underfuldt for vores øjne. Og i apostlenes gerninger, der forklares nærmere, når det hedder,
Jesus er den sten, som blev vraget af jer bygmestre, men som er blevet hovedhjørnesten. Og hvor det videre hedder, der er ikke frelse i nogen anden. Ja, der er ikke givet mennesker noget andet navn under himlen, hvorved vi kan frelses. Jeg beder jer derfor, brødre og søstre i Kristus, lad os sammen i vores menighed være overvågne og faste i troen og stærke. Lad os indbyrdes i kærlighed samles om vores metropolit Josef. Lad os bede Gud give ham visdom til at lede os af rette veje. Og lad os samles i menigheden, i overvågenhed og kærlighed, om livet i den menighed, hvor vi forvandles fra individuelle syndere til Kristi legeme. Og lad os se til, at Kristus selv bliver hovedhjørnestenen i det Herrens værk, som vi er medbyggere på. For kun i Kristus kan den indbyrdes kærlighed vokse. Og da, brødre og søstre, da skal også vi blive til hjørnesten, om end i miniatyrformat. Når Kristus bliver alt i alt, og når Guds rige stråler frem i al sin herlighed, også i vores, i Guds måds beskyttelses menighed. Ham være lov og pris til evig tid. Amen.